meget hurtigt kommer frem. Det er allerede nu, så er det her jo, altså igen, medierne er jo ikke, det er ikke nyheder, det er manipulation. Man har haft de her par store masseskyderier, der virkelig har kørt stort op i medierne over i USA. Det ene var i, hvad var det? El Paso, og hvad var den anden? Hvor var den anden henne? Christchurch, New Zealand. Ja, og det der var fælles ved de her, det var faktisk, at årsagen, El Paso, man sagde, det er fordi Trump er racist og alt det her, ikke? Total vores. Det har ikke noget med Trump at gøre. Men ser man på de folk, der laver det her, så har de faktisk skrevet sådan et manifest. Og hvad står der i manifestet, der siger, at mennesket er problemet med det hele. Mennesket ødelægger naturen. Derfor besluttede jeg mig for, at jeg skulle gøre noget ved det. Derfor dræber jeg mennesker. Sådan. Konsekvens, ikke? Hvorfor ikke gøre noget ved det? Og det er jo så, igen, hvis... Altså igen, det er så absurd, hvis man skaber en kultur, hvor man siger, at det er mennesket, der er problemet, og det ville være bedre, hvis mennesket ikke var her. Altså, så er der ikke nogen fremtid for den kultur. Det siger næsten sig selv. Så er det jo en god ting, hvis man render rundt og dræber folk, ikke? Og faktisk er det sådan, at hvis man går tilbage og læser nogle af de tunge drenge, der ligesom har opbygget en stor del af den britiske imperiets tankegang og så videre og været tunge. Folk som Bertrand Russell for eksempel, den store filosof og matematiker, så sagde han det faktisk direkte. Altså vi havde et citat, som vi brugte en del, som han havde, jeg ikke helt kan huske, men som grundlæggende siger noget i stil med, at det store problem vi har, det er menneskets voksende reproduktion. Vi bliver flere og flere. Det ville jo være rart, hvis man sådan... Det må vi gøre noget ved. Krig har indtil nu haft en skuffende effekt på at begrænse antallet af mennesker. Det ville være rart, hvis man engang hver generation havde en sort død og kunne få renset lidt ud i folk. Det ville måske være lidt ubehageligt, men... Så siger han noget, men so be it. Hvad var det, han sagde? Intelligente mennesker lader ikke sådan ubehag stå i vejen, specielt ikke, hvis det er andre, der får ubehaget. Noget i den stil. Det er bedre, flottere formuleret af ham. Endnu mere ondt formuleret af ham. Men så det og det er den underliggende dagsorden, at de fleste folk her, de tænker jo ikke sådan. Men igen, hvis man bor i Indien, eller hvis man er i Kina, eller i Indonesien, eller andre steder, så er det altså lidt mere tydeligt, at det her måske også kunne være tilfældet. At den her dagsorden med, at det i virkeligheden er for at forhindre udvikling, og det er vores udvikling, som de vil forhindre. Og det vil vi ikke finde os i. Det vil vi gøre oprør imod. Og det oprør, det er jo det, som ligesom er drivkraften i, at landene samler sig omkring Kinas Bælte- og Vej-initiativ. Hvorfor det? Fordi der kommer rigtig udvikling. Altså mange lande i Afrika, de betragter sig jo nærmest som beslægtet med Europa, fordi på grund af... Så der er jo mange lande i Afrika, hvor det uddannelsessproget er fransk eller engelsk og så videre, og de har været, eliten har jo ligesom blevet uddannet frem og tilbage, og de føler sig meget europæiske. Problemet er bare, at de vil rigtig gerne sammen med deres europæiske venner opbygge deres land. Problemet er, at den mulighed foreligger ikke. De europæiske lande er ikke interesseret i, at Afrika skal blive moderne industrination. Men kineserne, de skelner ikke mellem forskellige hudfarver. De siger, jamen, I har nogle råstoffer. Dem kunne vi godt bruge. I har brug for noget i gengæld. Hvad med, at vi får nogle råstoffer af jer, og I får noget infrastruktur og udvikling også? Win-win. Det har de aldrig hørt før, afrikanerne. Det var der aldrig nogen der fra Europa, der sagde på den måde. De tog kun, de gav ikke noget.
Så derfor er det grunden til, at hvad Kina laver er blevet så ufatteligt populært. Nu forsøger man jo så at narre alle disse nationer til at gå med på det her bæredygtige udvikling i FN-regi. Det er jo en gammel ting med Gro Harlem Brundtland og Brundtland-rapporten. Der er en lang historie forud. Så forsøger man ligesom at narre alle de her lande til at ville have den grønne omstilling. Men så dumme er de altså heller ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror godt, de ved, hvad de vil have. De vil have udvikling. De vil løse deres nations problemer. De vil have en bedre levestandard for deres befolkning. De vil have det samme, som de vil have det, som når de ser på Danmark, som de ser, vi har. De vil have lov at bo i et land, hvor man er sikker på at få mad hver dag, hvor alle har et hus, har tag over hovedet, hvor alle kan få uddannelse, hvor alle har adgang til et sundhedsvæsen, hvor du ikke behøver at være bange for, at du bliver skudt, når du går på gaden, hvor du har tryghed, og hvor at du så at sige kan regne med, at du måske bliver 70 eller 80 år gammel. Ja, hvor det, det tror jeg faktisk ikke er det primære. Det er der nogen, der har, men for de fleste mennesker, så er det ikke tilfældet. De har ikke lyst til at sidde ned og ikke lave noget resten af livet, faktisk. Nej, de vil lave mest muligt for den højeste mulige dag. Faktisk, så tror jeg, at de folk, der er lykkeligst, er ikke dem, som er gode til at snyde sig for at lave noget. Jeg tror, folk er mere lykkelige, hvis de laver noget, som de føler giver mening, og de så også får en ordentlig løn for det. Og det kan sagtens lade sig gøre. Det er slet ikke noget problem. Og det er, hvad folk siger, når de ser på Danmark, for eksempel. Så siger de, sådan et land vil vi også have. Men det får de altså ikke gennem, at alle bygger hver sin vindmølle. Så vi er ude af Schiller Institut, folk, og dem, der gerne vil gøre noget, er ude på 6 kontinenter. Vi har ikke etableret Schiller Institutet på Antarktis endnu. Men tag den fra hjemmesiden, eller ring ind på kontoret, og hvis vi skal sende jer nogen, og lad os gå ud og give ungdom optimisme tilbage. Ja. Lad os gøre det.